Hej YouTube. Den her video viser jer, hvad I kan bruge kommandoer til de server, og hvilke kommandoer der er. Først så kan vi tage den ene. Den første ændrer tiden. Man trykker T, så skriver man skråstreg. Det gør man i alle kommandoer. Så skriver man time set. Det viser, at klokken ændrer sig. Og så skriver man et eller andet. Så ændrer klokken sig. Nu er det så ikke så markant den her gang. Så kan vi sige 17:00:30, det gør nat. Sådan her, så bliver det nat. Så gør det der igen. 12, så bliver det midt på dagen, sådan noget, den retning. Godt. Så er der, man kan også time at, så lægger man et stykke til tiden, så kan jeg lægge 13:30 til. Så ændrer tiden så på den måde. Så kan man bruge TP, så skriver man det navn, man vil TP, hen til den med TP til. Sådan der, så er TP. Så er der giv en ting kommandoer. Så skriver man den med give ting. Så skriver man med give. Nu vil jeg så for eksempel have en fakkel. Så skriver jeg 50. Og så skriver jeg 2, fordi jeg vil have 2. Og så får jeg 2 fakler. Så har jeg så 2 mere. Her er der en liste, hvor man kan have alle tingene. Jeg skal nok sige, hvor den er senere. Godt. Så er der selvfølgelig kommandoen her. Den viser så alle kommandoer, der er. Så står der bande, pattern, op, diop, TP, som jeg sagde. Kan man tælle. Så kan jeg skrive sådan her. Så kan jeg sige et eller andet. Og så kan jeg sige hej. Og så uden at jeg andre kan se det, og heller ikke mig, for den skyld, så har jeg skrevet en besked. Så kan jeg så sige save. Så gemmer den. Så skal jeg skrive en skråstreg først. Sådan her. Så gemmer den. Så er der også de andre til at stoppe det. Så vil man mellemstyrelsen. Så kan man skrive list. Så ser man alle player på serveren. Så kan man sige save. Så kan man sige, så siger man også, om man er serveren. Så kan man også sige stop. Det stopper serveren, det gør så ikke lige nu, men det kan man også. Og så kan man så er der det her. Så kan jeg sige kick, selvfølgelig. Så skriver jeg kick, så kan jeg så kick mig selv. Det er som mig, og så trykker jeg enter. Og så bliver kicket. Det er sådan lidt smule dumt, ikke? Så kan jeg så gøre den server igen. Så kan jeg også bande. Det gør så sådan, at jeg ikke må komme ind på serveren igen, men det er meget smart. Så kan jeg gøre sådan her. Så kan jeg gå herover. Det er her, det er så min server. Så kan jeg så sige pardon. Så gør jeg sådan, at jeg ikke er bandet mere. Sådan der, så er jeg ikke mere. Så er jeg igen. Så er jeg her. Så kan jeg så oppe. Så jeg åbner, så kan jeg ikke bruge særlig mange kommandoer. For eksempel kan jeg ikke bruge TP. Det skal jeg ikke nu. Så kan jeg så gå her. Og så kan jeg så skrive op, og så ens navn. Så er jeg op, og så skal den her. Du er nu op. Og så kan man også se, at konsollen har oppe mig. Og ja, det var så det.